På Bredkærgård Kommunes gård i Tranegilde har man haft en travl sommer. Selvom efteråret byder på færre aktiviteter, så er der nok at se til på en gård med masser af dyr og besøgende gæster. Vinteren kommer snart, men forinden er der forberedelser, der skal nås. Vintersæden skal lægges. Det er efterår på Bredkærgård. I efteråret, der gør man klar til vinteren, altså det vil sige, at man høster kornet, man tager roer op i forbindelse med at få samlet sammen, så man har foder til dyrene i vinterperioden. Ja, der er masser af ting at opleve, altså for det første, så oplever man jo efteråret på den måde, at alting skifter farve, altså man kan se, at nogle af træerne mister bladene, og de ligger rundt omkring her, så man skal samle op, så på den måde giver det nogle andre arbejdsopgaver, som man skal i gang med. Så på den måde er der jo oplevelser. Der er også oplevelser i forhold til, at dyrene de skal ind ud fra markerne. De har gået ud på foldene her hele sommeren, så på den måde er der mange oplevelser at få. Hvem har egentlig glæde af Bredkærgård? Det har alle borgerne i Ishøj Kommune, de har glæde af Bredkærgård. Foreninger og organisationer, de har glæde af Bredkærgård, fordi de kan lege sig ind i landsbysalen, hvor der er plads til i hvert fald 100 personer til møder og sådan nogle ting. Så har børnene, fordi vi har et fritidstilbud herude, hvor man som mellem 10 og 15-årige børn, de kommer ud og ser, hvordan sådan en bondekultur den fungerer. Det er en af målsætningerne med Bredkærgård, at den skulle kunne tegne, hvordan bondekulturen den har set ud i 1930'erne til 50'erne deromkring. Og hvem har der andre? Så har borgerne har det i almindelighed, fordi man kan komme herud og besøge os stort set, hvornår det skal være, gå igennem stallen og se de dyr, der er der, og gå ud på markerne, og så i øvrigt altså opleve den natur, der ligger herude, som er utrolig flot og skiftende.